Ej, var den også fin, den der grågås. Der var den går og spiser græs. Mm. Så tykker du lidt på det. Ej, det er da en sne. Victor, om den gang han kiggede? Det ved jeg ikke. Han er også langt væk. Nej, det er for langt væk, Christian.